Hey Funks, hvad? Okay, jeg slår mig mikrofonen det hele, det her, det går pissegodt. Lad os med den her, jeg skal simpelthen spille Staying Alive, Awesome Edition, lavet af CC. Man ved, at det er en super custom map, når der ikke er nogen description, så ved man simpelthen, at det her, det kommer til at blive helt igennem fantastisk. I dag, der har jeg over Skype ingen mennesker. Jeg er simpelthen helt alene her klokken 11 om aftenen og hygger mig simpelthen med at spille Amnesia. Og der er mørkt. Det er skabt, at det ikke vil åbne, og der kommer krybe lyd, og jeg kan virkelig ikke lide det her. Lad dem. Hvad? Okay, der er nogen, der er divideret med 0. Der er snart all left on the barrel. Lad dem. Jeg er så klog. Og jeg vil umiddelbart gå ud fra, at der ikke er mere, jeg har brug for. Jeg vil jo ikke lige den der. Okay, ja, tag hammeren, It's hammer time! Kæft, man. Og der er noget her. Kæft, man, jeg synes, du går godt for mig. Picked up. Okay. Jeg synes bare faktisk, at det går. Den gider ikke åbne. Okay, jeg synes, min sanity, den flipper lidt ud lige nu. Og den der gider sig ikke. Okay. Og lad os gå ud i tøvnen, det er en god idé. Der er ikke noget herinde. Så går vi til den der. Jeg prøver, hvis jeg kan nøglen har ret. Der er monster. Ej, fuck. Hvad skete der lige der? Og hvorfor spillede der The Bee Gees? No time to talk. Music love. Og nu døde jeg. You have to carry on. Ja. Første omgang, så tror jeg ikke, det ville hjælpe, hvis der kom noget monster bare. Falcon Punch! Og jeg så er jeg ellers bare fløj væk. Ja, så starter vi tilbage her. Kommer noget mod den gang her. Hvor er musikken? Jeg synes altså musikken der var så fed det før. Nå, musikken den kommer nok højst sandsynligt ikke kun når at monsteret er der. Jeg kan ikke se en flyvende skid. Så sidder jeg sikkert alle sammen sådan. Jamen altså, det er pisse lyst. Nej, det er fordi jeg redigerer lyset inde i redigeringsprogrammet, så I rent faktisk kan se noget. Det kan jeg ikke. Lad dem. Okay. Nej, helt seriøst, jeg kan ikke se en flyvende skid. Jeg kunne gå ud i ingenting lige nu. Hvad? Det var mening. Det var sådan, så jeg kunne tage den her. Ja. Jamen, det var derfor. Nej, det var sådan, så jeg kunne tage den her. Snud. Ja. Jeg synes ikke, det går så godt for mig nu. Ja. Hvordan vender man den her? Sådan kunne man gøre det. Så kan jeg stoppe den her. Nej. Hvad fanden? Og jeg har sgu også en lantern. Det er sgu helt lønt. Jeg har en idé om, at jeg skulle tage en af dem, der er med. Sådan så jeg, at jeg lige kan... Fuck, hvor er jeg god. Sådan så jeg lige kan bruge den til stof. Sådan. Det er ikke det, du skal gøre.
Hvordan kan den komme ud? Sådan der. Og man løb på shift. Jo. Geronimo! Hvad fanden, den er der stadig? Kan jeg tage den igen? Kom nu. Bed om. Lad os se, at det kommer til at blive din død. Nej, det gør ikke. Geronimo! What is this? Okay, kender det der, når det er med at bare tager sådan en kæmpe planke og bare kylder den afsted? Det kan jeg finde ud af. Der er en dør der. Åh nej, jeg siger ikke, at det var, jeg havde brug for den der kæmpe ting der. Fuck my life. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Du kommer med mig, gør du. Ja, det er godt. Sådan der. Abba da. Raining. Klik, klik, klik. Noget af det. Gået fra. Fuck. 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 Der var et monster der. Hvad laver du, mand? Fuck laver du? Din psykopat. Hvad laver jeg hernede? Hvad sker der? Hallo? Oh, hey. Den kommer op igen. Nå. Okay. Yes. Sådan der. Jeg tror bare lidt og diskret, jeg klipper til det her klip her, så I ikke skal se mig, der prøver at fikse det ikke ud over lang tid. Nå. Hej, rustning. Hej, hoved. Boink. Basketball. Hvad? Okay. Jeg kan høre monster. Kom med mig. Okay, der er tre derovre. Kommer spørgsmålet, Lasse, hvad gør du? Hvad gør du? Jam mode. It's working. Okay, min sanity, den fuck op lige nu. Man. Kan jeg lige snu mig herovre? Op, op,